Okay. Når man kigger på de ugrupperede observationssæt, så er det meget normalt at bruge et boksplot, som ser sådan her ud i en grøn version. Hvor det så er, at vi ser den første her, det er første kvartil, som er 25%, og her i midten der ser vi medianen, og til sidst der ser vi tredje kvartil, som er 75%. Og så har vi så det, der hedder outliers, som er kvartilbredden ganget med 1,5, som skal ligge det stykke længere ude for at være en outlier. Og udover det, så er det også normalt at bruge punktplot, og gøre det sammenlignet med andre observationssæt. Og samtidig så sumkurver er også godt at bruge i de ugrupperede. Og det man gør i sumkurver, det er at man går lodret op på, fra den første observationssæt op ad y-aksen, opad, og så vandret ind til den kumulerede frekvens, man møder, og så fortsætter man faktisk bare med det, op til det næste observationssæt, og så ind, og så man til sidst får sådan en trappelignende figur. Okay, bare fortsæt. Når man så betragter de grupperede observationssæt, så betragter man dem ikke længere hver for sig, man deler dem ind i nogle intervaller. Det kan godt blive mere overskueligt, hvis der er mange tal. Det bliver dog ikke nær så præcist, men det kan være nødvendigt. Godt. Hvis vi starter med Laurent på, så har vi decilgruppen her, som er en opdeling af befolkningen efter indkomst eller formue. Og så procent de tjener af samlingsindkomst her. Hvis der er totalt lighedssamfund, så er den gået sådan her. Og hver decilgruppe tjener 10%. Det kan det aldrig være. Og hvis der er perfekt ulighed, så er det kun 10 decil tjener det hele. Det er jo helt aldrig sket. Derfor ser det normalt sådan her. Hvor man så har den maksimale udgivningsgrad her. Og hvis vi tager f.eks. et land som Danmark over for et land som USA, så vil Danmark ligge langt tættere på den her maksimale lighed frem for USA, hvor de første decilgrupper, de vil ikke tjene nær så meget, og det er det sidste, der vil være det bærende. Ja. Og så er der histogram, som man også bruger i de grupperede observationssæt. Og det er godt til at gøre dataene overskuelige. Ja. Sumkurve kan man også bruge de grupperede observationssæt. Og det laver man ved at tage, i stedet for den kumulerede frekvens, så tager man endepunkterne hen ad, altså i hver interval, hen ad x-aksen. Ja. Og så beholder man så den kumulerede frekvens op ad y-aksen. Og så man får en masse arbejde, og så forbinder man. Så får en fin kurve. Ja, og den kan bruges til at finde kvartiltallet. Det er det, den er bedst. Ja. Fedt. Rigtig fint.